Stofmængde og molarmasse. Atommasse beskriver, hvor meget et atom vejer. Det letteste atom er hydrogen, og det vejer 1 unit. 1 unit svarer til 1,66 gange 10 minus 24 gram. Det vil sige meget, meget let. Man kan finde atommassen for de enkelte atomer i det periodiske system. Og for eksempel kan jeg se her ved hydrogen, jamen det vejer 1 unit, mens for eksempel oxygen herovre, jamen den vejer 15,9994 unit eller 16 unit. Formelmasse og molekylemasse beskriver, hvor meget et stykke salt eller molekyle vejer. Her har jeg dihydrogen, og nu husker vi lige, at hydrogen, jamen det vejede 1 unit, og jeg har 2 af dem, så det er 2 gange 1 unit er lige med 2 unit, og det er lige med 3,32 gange 10 minus 24 gram. Igen meget, meget let faktisk. Her har jeg et vandmolekyl. Det består af 2 hydrogenatomer og et oxygenatom. Og vi husker, at hydrogen det vejede 1 unit, og den havde 2 af dem, så det er 2 gange 1 unit, plus atommassen herovre for oxygen, og det var cirka 16 unit, og det giver så i alt 18 unit, eller lige med 29,88 gange 10 minus 24 gram. Igen, så vil det være svært at kunne veje det her af på en ganske almindelig vægt. Nu vil jeg indføre et begreb, der hedder stofmængde. Og stofmængde, det er bare et antal. Præcis ligesom hvis man havde par, der er lige med 2, eller dusin, der er 12, eller snes, der er 20, eller grus, 144, så er mol bare et tal, der hedder 6,02 gange 10 i 23. Det er et meget stort tal. Og det her tal, det kalder vi også for Avogadros tal. Hvis jeg tager 1 mol af en række forskellige grundstoffer, jamen så vil de fylde noget forskelligt. Og det kan jeg se her på billedet, alt efter hvad jeg har. Men det, der er til fælles for alle de her grundstoffer, vi kan se her, der er sat op, det er det samme antal atomer i hver eneste af dem, altså 1 mol, altså 6,02 gange 10 i 23. Nu vil jeg vise, hvordan man beregner molarmassen for et stof. Og det beskriver altså, hvad 1 mol vejer. Og man kan se, herover der har jeg prøvet at tage formelmassen, som vi beregnede før, og herover der har jeg molarmassen. Og det der er forskellen, herover ved formelmassen, der kigger vi på, hvad et stykke vejede, mens herover ved molarmassen, der kigger vi på, hvad 6,02 gange 10 23 styk vejer til sammen. Kigger vi her på dihydrogen, jamen så var det 2 gange 1 unit er lige med 2 unit. Og skal jeg beregne molarmassen, jamen så er det stort set det samme, jeg gør. Den eneste forskel er her bare, jamen her der hedder min enhed bare gram per mol. Og det er så 2 gange 1 gram per mol, og det er ligesom med 2 gram per mol. Og molarmassen for hydrogen, jamen den går jeg ind og bare finder i det periodiske system, præcis samme sted, som jeg fandt atommassen for for hydrogen. Så var det, vi havde vand, der fandt vi ud af, at formelmassen for vand var 18 unit, mens molarmassen for vand, jamen den er så lige med 2 gange 1 gram per mol plus 16 gram per mol, som er molarmassen for oxygen, og det er så lige med 18 gram per mol. Og man husker lige, jamen det herovre, der kan man sige, der kigger vi altså på 6,02 gange 10 23 styks vandmolekyler, og det vejer altså 18 gram. Og her kom der så nogle flere eksempler på, hvordan man kunne gøre det.
til dagligt, så er det typisk molarmassen, vi er interesseret i at beregne. Og grunden til, at vi er interesseret i molarmassen her, det er fordi, at der kan vi sige, at vi kommer op i en størrelse, hvor det er til at afveje på en vægt. Så hvis jeg afvejer 24,3 gram magnesium, jamen så har jeg 1 mol magnesium, altså 6,02 gange 1023 styk magnesiumatomer. Nu vil jeg prøve at vise, hvordan man kan beregne, hvor meget 1 mol vand vejer. Og til det, der kan jeg bruge denne her formel. M er lige med stofmængden gange molarmassen. Og stofmængden, det var jo 1 mol, fik jeg at vide. Og molarmassen for vand, jamen det var det, jeg beregnede om på forrige side her. Den var jo 18 gram per mol. Så massen af 1 mol vand, jamen det er lige med 18 gram. Tilsvarende, ja, skal jeg måske lige sige, M, det var massen i gram. Stofmængden, den, der har enheden mol. Og molarmassen, det var jo så et gram per mol. Og det er vigtigt, når man skriver op, at man altid husker at få sin formel med, og sine enheder med, som jeg har mol her, og gram per mol, og gram. Tilsvarende hernede for, hvor meget vejer 2 mol vand, jamen så kigger jeg bare her på, bare sætter 2 mol ind her ved stofmængden, og der stofmængden, eller molarmassen, det er jo stadig det samme. Og tilsvarende kan jeg gøre hernede med 3 mol vand. Hvor mange mol er 0,05 gram magnesium? Igen, det første jeg husker, det er at få skrevet min formel om, så får jeg sat min tal ind, husker enheder, altid huske enheder, og så der sætter jeg min masse ind, og så tager jeg molarmassen for magnesium. Molarmassen, det er jo det, man kunne finde i et periodisk system, og så regner man det ud, og så giver det her lige med 0,021 mol magnesium. Tilsvarende kan jeg nu gøre hernede for de andre, nu bare her med 5 gram, og tilsvarende hernede med 50 gram magnesium. Forholdet mellem kvotienter og forholdet mellem stofmængder er det samme, når man har ækvivalente mængder. Det vil jeg gerne lige prøve at forklare. Heroppe der har jeg et afstemt reaktionsskema. Og det består af, to dihydrogen. Jeg har et oxygen herover og 2 vandmolekyler. Herover har jeg altså 2 molekyler, 1 molekyl og 2 molekyler herover. Og der kan man jo simpelthen se, jamen herover, her der kan I se, jeg ser her igen på et antal, altså 2 af den her, 1 af den her, 2 af den her. Så det der egentlig fortæller om, hvor mange vandmolekyler jeg kan lave, jamen det er, at jeg har 1 af den her og 2 af den her. Igen, det er noget med et antal. Nu i stedet for bare at kigge på 2 molekyler, 1 molekyl, 2 molekyler, så kunne jeg jo også gå herned og så kigge på, hvis jeg nu havde 6,02 gange 1023 molekyler gange 2. Det ville jeg jo også kunne gøre, og det tilsvarende herover 6,02 gange 1023 dioxygen, og tilsvarende 2 gange 6,02 gange 1023 vandmolekyler herover. Igen, og det de der 6,02 gange 1023 molekyler, det kunne jeg forkorte bare til at sige 2 mol, 1 mol og 2 mol. Så det der er afgørende for at vide, hvor meget man kan lave herover af det herover af vand her, jamen det er antallet af min dihydrogen og det antallet af oxygen. Og derfor så er det vigtigt, at man kan hele tiden beregne ud, hvor mange mol af det jeg har. Så heroppe, forholdet her, for eksempel den her mellem 2 til 1, så er forholdet hernede også 2 til 1. Og forholdet mellem den her, den er 1 til 2, jamen så er forholdet også hernede 1 til 2. Vil jeg mærke, når jeg har ækvivalente mængder.
Så ekvivalentmængde, det vil sige altså bare forholdet mellem mine koefficienter, og koefficienter det er altså totallet her, mit et-tal der står her, og mit total der står her, og forholdet mellem mine stofmængder, jamen de er det samme.